Så er jeg tilbage med nyt fra yogamatten. Det er dag 11. Jeg dyrker 30 minutters yoga med den app, der hedder Down Dog. Der er masser af måder, du kan dyrke yoga på, men den er gratis lige nu, og det er en virkelig god kvalitets-app, hvor du kan indstille musik, du gerne vil høre, stemmer, du gerne vil have til at guide dig, og så meget rolig, kompetent yogainstruktør, der instruerer dig i, hvad du skal lave. Den er fed, fordi den også har rigtig meget vejrtrækning med, og det er tit noget, der mangler, hvis man skal have sådan en rigtig god, dybe yoga. Så det er den app, jeg bruger, og det jeg anbefaler til at holde kroppen og det mentale helbred i skak her under coronakrisen. Når det så er sagt. Jeg er her selvfølgelig også for at give dig andre tips og tricks og idéer til, hvordan du kommer godt igennem den her coronatid. Det er kulturtips, jeg har fundet frem i dag, i hvert fald nogle af mine tips i dag. Og i sommer, der var jeg i New York på ferie, og der besøgte mig og min datter Guggenheim Museum. Og det var en helt fantastisk oplevelse. Det er jo sådan en nærmest konkylieformet spiral, som man går rundt i og kan udforske hele museet. Guggenheim har simpelthen gjort deres udstilling tilgængelig online, så du kan tage sådan en virtuel tur af Guggenheim og de malerier, der hænger der. Og der hænger faktisk også i hvert fald et billede af en dansk berømt maler. Det kan være, du kan finde det derinde. Jeg ved ikke, om det er der i den virtuelle tur, men jeg lagde mærke til det, da jeg var derovre. Så det kan være en lille quiz. Prøv at finde det billede af en meget berømt dansk maler, der er på Guggenheim på den virtuelle tur. Det andet kulturtip, jeg har til dig i dag, det er det, der hedder coronakoncerter.dk. Det er et sted, hvor du kan gå ind og høre live-koncerter ganske gratis med danske bands, og det er på et fast tidspunkt om aftenen. Så det vil sige, at du kan invitere dine venner til at mødes med dig virtuelt via Skype eller hvilken videoplatform I nu foretrækker. Og så kan I åbne en øl og sætte jer ned og høre i aften Moi Caprice kl. 20. Og der er et program med masser af andre bands, så det er bare at kaste over det og måske lave en fast date eller en fast venneraftale for at følge med i de her gode koncerter. Så det er coronakoncerter.dk. Husk, at jeg lægger links ud på bloggen til alt det her. Det tredje og sidste kulturtip, som jeg har til dig i dag, det har jeg faktisk nævnt før, men det fortjener at blive nævnt igen. Det er nemlig Copenhagen Dogs, der på ganske kort tid har formået at få flyttet den her fysiske filmfestival til at blive en online filmfestival. Og der er bare nogle gode film, du kan gå ind og se der. Det er næsten garant for gode film altid, Copenhagen Dogs. De er virkelig gode til at kuratere filmen. Og jeg er selvfølgelig begejstret for, at der er en masse af film, der har med teknologi at gøre, og med data og kunstig intelligens osv. Og der er også nogle interviews, blandt andet et interview med Edward Snowden. Det kan man også gå ind og se. Så jeg anbefaler i høj grad også Copenhagen Dogs. Og det var så, hvad der var af nyt fra yogamodden i dag. Det er en fornøjelse at møde dig her, og det er en endnu større fornøjelse, når du hopper ind i min indbakke og DM'er mig med tips til, hvad du selv laver. Altså app-befalinger, digitale services, hacks, tips og tricks, alt hvad du gør, og din familie gør, og dine venner gør, for at komme godt igennem den her coronatid. Send det til mig, og så kan jeg videreformidle det ud til endnu flere mennesker, som kan få glæde af det. Husk, at jeg samler alle de her tips i et blogindlæg, som ligger på elektronister.dk. Der kan du gå ind og se alt, hvad jeg har anbefalet i nyt for yogamodden. Og der er virkelig, virkelig mange gode tips. Jeg glæder mig til, at vi forhåbentlig ses i morgen.